Mit navn det er Ole. Jeg bor på Thurø ved Svendborg, og jeg er 46 år. For mange år siden, hvor jeg startede med at bokse, der fik jeg konstateret en fejl ved mit hjerte af bokselægen, og blev efterfølgende tjekket en gang om året via en scanning ved hjertet. Og det har jeg fået gjort rigtig, rigtig mange gange nu. Og så her for lidt over 5 måneder siden blev opereret, hvor de flækkede brystkassen på mig og satte en mekanisk klap i. Hjertets 4 hjerteklapper sørger for at lede blodet i den rigtige retning ved at åbne og lukke som ventiler. Fejl ved hjerteklappen opdages ofte ved, at lægen lytter til hjertet og hører en mislyd. Den rigtige diagnose stilles ved en ultralydsscanning. Du kan opleve symptomer som åndenød, svimmelhed, ondt i brystet og besvimelse ved overanstrengelse. Hjerteklapsygdomme kan være medfødte, skyldes en infektion eller komme med alderen, f.eks. som følge af forkalkning eller fordi hjertet er forstørret. Efterfølgende ville jeg gerne gøre noget mere selv herhjemme, og startede så stille og roligt med at løbe. Jeg kan huske den første gang, der løb jeg lige lidt over 1 kilometer. Meget forsigtigt. Men det var simpelthen en fantastisk fornemmelse at komme hjem efter løbeturen, som kun var meget, meget kort. Men at man kunne få lov til at svede igen, at man kunne få lov til at røre sig igen bedre end før. Og det er der ikke nogen tvivl om, at det har der simpelthen været, eller det er det. Der må jeg nok sige, der knep jeg lige nogle tårer, da jeg kom hjem efter første løbetur. Og nu, lidt over 5 måneder efter operationen, har jeg faktisk nogle gange været oppe og løbe 10 km. Der er 2 slags hjerteklapsygdomme. Sygdommen, hvor hjerteklappen er sammenvokset og ikke åbner ordentligt, så blodet har svært ved at passere. Og sygdomme, hvor hjerteklappen ikke lukker tæt, så blodet løber baglæns i stedet for fremad. Hvis din hjerteklap er meget syg, kan du få den opereret eller få en ny. Operationen foregår enten ved åben hjertekirurgi gennem brystkassen eller via et kateter, der føres gennem et blodkar i lysken. Hvilken operation du tilbydes afhænger blandt andet af, hvilken klap der er syg, din alder og dit helbred. Bagefter skal du have blodfortyndende medicin for at forebygge blodpropper. Får du en mekanisk hjerteklap, fortsætter behandlingen resten af livet. At være pårørende til en hjertepatient eller være hustru til en mand, som der skal opereres i hjertet, føler jeg, at det har været et spørgsmål om at være der, et spørgsmål om at støtte, at være tæt på. Der synes jeg, det har været en rigtig stor fordel og rigtig dejligt at vide, at det her forløb, altså at det har været noget, vi har vidst inden, og vi har kunne forberede os. Også som patient, at have en, der gider at høre på en, selvom man kommer det samme igennem mange gange. Vi har haft rigtig meget gavn af Hjerteforeningen. Både til en samtale inden operationen, hvor at vi havde mulighed for at vende vores tanker omkring operationen, angst og jamen, alle tanker, det der var inden operationen. Jeg har brugt den en del siden, og man kan jo sådan set altid bare droppe ind, hvis der var, men de er super gode til at snakke dybden, og det har man nemlig behov for bagefter. Har du brug for hjælp, så ring på hjertelinjen 80 20 33 66. Her sidder Hjerteforeningens sygeplejersker klar til at hjælpe dig.